Som I måske tit har oplevet om morgenen, når I står op, så er det, at jeres gulv kan være lidt levende af nogle smådyr. Det kunne for eksempel være de her to, som jeg har afbildet her, som er sølvfisk og skægkræ. Jeg vil prøve at vise jer, hvor de eventuelt kunne være henne. De er tit hernede ved lister og garme, og de gemmer sig inde bag skuffer og inde bag skab. Og det kan både være i jeres køkken, alrum, det kan være i toiletter. De elsker bare, hvor de har fred og ro til at kan gemme sig. Det er det, vi kan behandle for. Det er både sølvfisken, som mest er nede på gulvet, og skægkræen, den kan faktisk kravle op i jeres madbar og være i skuffer også.